Ja, det var godt. Hun bliver fin. Ja, det tror jeg også. Ja, det tror jeg. Det er Lea. Hun gør ikke noget. Sådan. Kan du prøve at se der? Der på halsen. Der er lidt. Kan du se der? Lige for at se det. Tag godt ved. Bare gør det hårdt. Nu skal jeg prøve at se det. Sådan der. Ikke også? Så. Skal vi lukke hende ind til sin ven? Ja, var det det? Hvad siger du? Var det det? Ja. Stop recording. GoPro, stop recording.